God aften. Godt nytår. Lidt video fra min nytårsaften. Jeg er ved at være færdig med at uploade de video. Jeg uploader de der to video med min nytårsaften nu. Klokken den er 16:40, 20:05. Og jeg har bare siddet flere timer her og uploadet. Den er 20:05. Og nu trænger jeg altså til en pause og lægge mig ned og sådan noget. Men jeg skal lige klikke 50 gange. Jeg har lige del 2 af det her video. Men om en time og 20 minutter, der er dronningens nytårstale. Det vil jeg godt lige se. Så der er nyheder bagefter. Jeg kunne så lige lave en lille video. Tag et glas cola og lave en lille video efter dronningens nytårstale. Hvad jeg synes om hendes tale. Og så vil jeg se nyheder. Men det er så del 1 af min nytårsmad, jeg lige uploader. Det er så mange del 2. Og det er så del 3. Men det gider jeg så ikke uploade nu, tror jeg. Det kan godt være, at jeg lige uploader den her også. Men det der, jeg kommer jo aldrig væk herfra og sidder og klik. Så kan jeg blive ved og ved og ved. Men det kan godt være, at jeg kan lige gøre det nu, men det er sådan min plan for i aften. Det er at slappe af nu, indtil dronningen taler. Og så kan jeg lave en video bagefter, tage et glas cola, og så se nyhederne til kl. 7. Og så kan jeg slå Netflix igen. Lave en video der, måske også lidt efter der. Men som sagt, der sker ikke mere, så bare klogere her. Så... Jeg har lige spist det der, og vi har ikke lyst til cola lige nu. Det kan være, jeg har det om 2 timer eller sådan noget. Lige nu, jeg har lige spist det der kæmpe portion ravioli, så det sidder helt oppe i halsen på mig her. Så vi tager et glas vand. Jeg har mere tid, vi tager et glas vand. Yes. Men jeg kan også lige uploade det her. Det er så se, hvad jeg laver nu i nyårsaften. Jeg vil gerne se rådhusklokken kl. 24. Men nu er klokken så 4:45. Og så skal jeg også, inden jeg bliver færdig med det her, så klokken er jo 5 minutter i. Jeg skal også uploade den her jo. Nej, jeg har lige sat vand over. Det kan jeg ikke, så må tage noget cola alligevel. Nej, der er en, der er lidt i her. Så tager vi lige den. En flad shot cola. Det er lige det, jeg har lyst til, efter at have spist. Jeg har lige sat frisk vand over. Det er først koldt i morgen. Så det er nytårsaften, så vi godt drikke cola. Jeg tager en alkoholfri år 2022. Det var i hvert fald planen. Eller i hvert fald indtil næste sommer, fordi jeg skal jo betale 6.500. Hver måned stadigvæk hele næste år, plus jeg har 650 kroner mindre. 600 kroner mindre om måneden for næste måned. Nu smider jeg bare lige flasken ned. Jeg gider ikke råde med tomme flasker nu. Jeg skal simpelthen ind i min seng og ligge og slappe af nu. Nej, det kan jeg jo ikke, fordi jeg skal også uploade den her. Så men når jeg uploader den her klokken 4:45, så laver jeg ikke noget mere video, før dronningen har talt. Men godt nytår til jer.